Hallo. Så er vi ude i det lækre månelandskab her. Det kommer til at blive rigtig lækkert. Jeg har desværre været ude at køre en gang før, så der kan være lidt spor jo. Først mit spor, vi kører efter her, tror jeg. Ja. Lad os bare følge det. Og sten har vi jo også her rundt omkring, så det er lige med at holde øjnene åbne. Ikke banker ind i de her sten her. De standser altså ind, og de ridser bordet meget kraftigt. Der er folk, der er ikke noget at vinke. De vinkede, kan jeg så sige. De prøvede at vinke. Kom ikke med på kameraet. Ja, så har vi lidt bølger her. Flot. Skråninger kører nedad her. Mig selv. Ja, det skal vi ud. Nej, det kan ikke sig selv. Jeg går over til den naturlige havpark. Her. Jep, det er lige hernede. Der er efter mit gamle spor igen. Ja. Sørme jeg næsten have lidt på min mor. Kører det frem. Sort prik. Og til vi skal køre over på. Så samtaler. Ej, jeg bliver overhældet her. Der er for mange sving, der bliver overhældet lidt meget her. Jeg synes, jeg næsten er søn. Der har vi en restaurant. Jeg ved ikke, om hun begynder at vinke. Jo, der var hun. Det er væk. Så siger jeg tak for at I følte med. Vi snakkes ved. I kan se videre, når der kommer et klip til.